det er ikke den samme kvalitet i det svenske landshold. Så Danmark er tættere på det svenske landshold i niveau, end de nogensinde har været. Og så er det undskyld altid. Nej, jeg må ikke sige mere. Nu. Vi er nemlig også tættere på kampstart, fordi nu ser vi altså spillerne her gå ind på banen. I det hele taget er det jo altså et opgør, vi ofte ser. Smuk er den altid, men det er som om den klinger en lille smule. Og hvorfor skulle det ikke gå bedre? Her har vi de 11, der skal sørge for et godt dansk resultat i aften, som sagt tidligere, med 5 ind i Katar. Hun dømmer det danske landshold for 7. gang. Her har vi svenskerne, hvor landstræner Tony Gustafsson også har lavet visse ende. Det var hende, der førte råd her i rundkredsen. Ja, det gør hun jo. Det overrasker mig sådan set ikke. Det snakker vi også om studiet, så hun har jo stadigvæk en kæmpe. Og en lille smule vind, som faktisk har lagt sig lidt. Det er rigtig dejligt. Og så let skyet med sol. Det er en dejlig juni-aften, denne 5. af slagsen i måneden, grundlovsdag, hvor vi skal have skrevet endnu et kapitel i dansk, der virkelig er blevet sagt. Det her med, at vi må ikke komme til at stå for dybt. Vi skal forsvare os. En af de spillere, vi får nævnt mest, når vi kommenterer Sverige. Lang bold frem i feltet, og der skal Fred. Svenske. Og dansk hjørnespark. Alle Falk, trods solen. Olivia Holt samler op. Stadigvæk Holt. Kan godt afslutte derfra. Olivia Holt stadigvæk. Afslutning! Stor redning fra Jennifer Falk. Det er derfor, hun er med, Olivia Holt. Jeg sidder faktisk og smiler her ved at se på Olivia Holt. Altså, det er det her, jeg glæder mig til, når jeg ser hende på en fodboldbane. Det her med, at alle tror, hun sparker her. Nej, over til det bedre. Og Falk kommer lige præcis op. Igen godt keeperspil af Falk, som også får et frispark i situationen. Ja, man ved godt det her. Angeldal. Og pludselig plads her oppe i feltet til Blackstenius. Og derinde, overligger. Kæmpe svensk mulighed. Afslutningen fra Smilla Holmberg, som var kommet med frem fra højre bak. Jeg skal da love for, at vi er kommet i gang med nogle chancer. Ja, og vi snakker lidt. Schrøder forsøger med hele afleveringen, og det lykkes faktisk i anden omgang. Karneryd, stadigvæk Karneryd. Danskerne presset i øjeblikket. Men altså, at Frej Thiesgaard skulle stå og få debut, så vigtig en kamp. Altså den her, også fra Bredgaard. Det er meget om i Sverige, så det er nogle nye spillere, nye spillere, der skal tage ansvar. Derinde, hun er nødt til lige at stoppe op. Stadigvæk Thøresen. Kommer ikke udenom Sandberg, men hun er nødt til at give et hjørnespark, Anna Sandberg. Skal vi sige, det var det næstbedste, hun kunne få ud af den der situation. Kommer bagerst i feltet den her gang. Bøje op. Et rigtig god stemning her i Odense. Plads herover til Sandberg, der har været meget offensiv indtil videre. Indlæg i feltet og afslutningen. Stor svensk mulighed. Efter et godt svensk angreb. Blackstenius, som er helt fri. Ja, det havde jeg faktisk set inden det her. Ja, den her Sandberg med et godt indlæg. Den her kvalifikation. En offensiv højre bak fra Arsenal. Det er jo i vinter. Har ikke fået meget spilletid siden de sidste landskampe. Vangsgaard, stadigvæk Vangsgaard slipper fri. Vangsgaard afslutning. Og det er også en fin redning af Falk, selvom den kommer relativt lige på hende, men godt at komme til afslutning for Vangsgaard. Der var situationen, Vangsgaard over for Illestedt. Altså, jeg kan slet ikke følge med Amanda Illestedt. Meget sådan simpel bold deroppe fra fejl ned fra. Stadigvæk Svava indlægget her, og det er ikke langt fra, at vi får Vangsgaard frem til det indlæg fra Svava. Og at der ikke bliver dømt hjørnespark der, det vil jeg godt lige se, hvorfor. Den her kamp. Svava op mod Vangsgaard. Ja, hun får frisparket Vangsgaard, tror jeg. Nej, jeg har efterlyst, at Vangsgaard tager ansvar i den her landskamp med Sandberg. Og god beslutning igen, synes jeg. Frispark her på Bredgaard. Ja, den er der også. Det er også dømt. Ja, tunnelen er en ting. Det er dejligt frækt, men det her med, hun ikke bare... Hun er holdt det her. Skal bare fortsætte. Vangsgaard. Fly er inde på midten. Fly der! 1-0 til Danmark! Sat i scene af de 3 offensive S'er. Holt, Vangsgaard og Fly, mine damer og herrer. Det her det er et klassemål af Danmark.
Jeg kan ikke sige det bedre, Lineker. Jeg troede, du ville blive ved med at snakke om det her fantastiske mål. Jeg kunne bare kunne sidde og nyde det igen og igen. Altså, Olivia Holt, der starter det. Sikke drive, hun sætter i gang der. Det er lige præcis det, hun kan. Hun er fuldstændig ligeglad med, om det giver mening eller ej. Det gav det måske ikke, fordi der var 3-4 svenskere foran hende. Hun har den her selvtillid. Hun har den her teknik. Hun har overblikket på til den her. Hun starter den selv her. Og så er hun væk fra 2 svenskere. En halser efter. Du kunne ikke se det. Lexenius videre til Angeldal. Karnerud får den videre til Sandberg. Mange små svenske afleveringer, og så indlægget her. Det er snittet ud til et svensk hjørnespark. Det er meget typisk svensk. Og på landsholdet. Og her igen. Et eller andet frispark. Ja, så må jeg lige se her. Jeg tror ikke. Ja. Olme, kan hun komme til afslutning? Det kan hun godt. Godt stået imod også af Stine Ballesager. Karnerud. Gode detaljer for Karnerud. Stadigvæk. Hun tager sagen i egen hånd. Eller fod, var det jo nærmest. Ja, det er de bedre svenske afslutninger i første halvleg. Det er første gang, vi ser Karnerud tage ansvar ud fra den her venstre kant. Altså, det er jo en af de allervigtigste spillere på det her landshold. Har jeg selvfølgelig en lidt anden. Tidlig indlæg mod Fly. Ja, det er fint nok. Ja, hun skyder ikke. Det gør hun ikke. Til gengæld finder hun her Thøgersen, ikke offside, og svensk. Desperation, der giver et hjørnespark. Skal vi lige starte med den her Simone Bøje? Der er mere af højre side. Karnerud, der er rykket derover. Karnerud stadigvæk. Indlægget her. 2 minutter af hende her. Cecilie Flø med sit første landskampmål. Fremragende præstation af Danmark. Men direkte VM. Så skal de vinde den her kamp. Ja, det skal de. Og de er max presset. Det var de før kampen, men nu har de kun 45 minutter til at få de her 3 point. Det er Danmark, der overordnet set har været bedst. Og hvis danskerne kan holde og vinde kampen, ja, så kan man jo nøjes med uafgjort i Serbien. Det er en voldsom godt udgangspunkt, men det er lang tid til. Og her så et nærmeste offside her på Rolfy, men ikke offside på Holmberg, som er hende, der får fat i bolden. Holmberg indlægget. Ballesager, den havde du overhovedet ikke styr på. Og giver altså et svensk hjørnespark fra starten af anden halvleg. Ja, fra starten af anden halvleg ser vi. Her Holmberg igen. Ja, så ligner det planen er for flere indlæg, især ude for højre. Karnerud. Og nyt svensk hjørnespark. Det tredje på 2,5 minut her i anden halvleg. Herover ligger Winberg. Og afslutning der. Den tager lige en afretning og er lige ved at snyde fra Tisgaard. Afslutningen fra Smilla Holmberg. Og svenskerne er altså kommet stærkt ud efter pausen. Nej, det har virket godt, de her justeringer, de har lavet. Mulighed for der. Holmberg med masser af plads til indlægget. Og her Schrøder og redning i første omgang, og ikke i anden. Der kommer udligningen fra svenskerne, som fik lagt pres på fra starten. Og så ender det med at være Bella Andersson, tror jeg, der får prikket den ind efter Tisgaards redning. Det holdt ikke længe for danskerne i anden halvleg. Jeg synes, der har manglet svar på det svenske pres, og de svenske ændringer var kommet i pausen. Ja, det er jo ikke overraskende. Det kommer her fra højre side for Holmberg. Godt lige en lille frispark derinde i feltet, skub i ryggen, men det dømmer hun altså ikke for. Det har hun ikke gjort i 2 angreb nu, derinde fra par. Lad os prøve at se her situationen. Jeg tror, det er Schrøder derinde, der lige får skubbet lidt til Fave der, så hun ikke kan komme op. Og det er overlæggeren, der tager den, og så afslutningen fra Bella Andersson. Det kan godt nok være meget af svenskerne, der har haft bolden. Fly. Thøgersen, Fly igen. Stadig Fly. Afslutning, redning her fra Jennifer Falk. Det bliver altså farligt, hver gang Fly er med i det. Og det er jo meget nemt, de kommer frem til den her afslutning. Cecilie Fly, det er en kæmpe stor chance. Sådan her. Tisgaard, der bokser lige ud til. Og danskerne i overtale, hvis de skynder sig. Kyl. Stadigvæk Kyl. Hun skal spille Holtz. Det skal. Okay, det er overraskende. Så havde hun svenskerne her. Alligevel nogle minutter i sig. Ja, det ser sådan ud. Ja, det der pokerfjersen er gang i. Vangsgaard. Fint løb af Svava. Og det bliver et dansk hjørnespark. Udmærket takter her for Danmark i det her angreb. Ja, og Vangsgaard, der igen har spillet sig op i løbet af den her anden halvleg. Holt. Masser af plads til Holt her. Bare skyd. Olivia Holt. En stor mulighed. En kæmpe chance. Ja, Winberg er slet ikke opmærksom på den her kombination. Kæmpe.
det er ikke en kæmpe mulighed, men en god Ej, mulighed god for mulighed. Olivia Holt, fordi hun har så godt et spark fra distancen. Du kan ikke komme til derinde, Tisgaard. Til gengæld holder svenskerne bolden i spil. Nej, det gør de ikke. Ilestedt. En mulighed måske for Caroline Møller. Ja, det Flø. Flø er det, undskylder sig Harder, og 2-1! Flø til Harder! Og Danmark foran igen! Sikke en offensiv, Danmark har fået sat sammen. Pernille Harder, 2 minutter efter sin indskiftning. Og Danmark på 2-1. Og på vej mod VM, hvis det her kan holde. Ved du hvad, Ninika, jeg får déjà vu for Göteborg det her. Cecilie Flø med en assist. Harder, der kommer ind i feltet og afslutter. Ja, det er nærmest en kopi. Fuldstændig. Jamen, hvor har hun dog spillet fantastisk. Igen playoff. Oha, helt fri heromme. Smilla Holmberg. Ja, svag der. Bold frem mod indskiftet Yusubar, som scorede sit første og hidtil eneste landskampmål mod det med at gøre svenskerne frustrerede. Afslutning her, og den var giftig fra Rosa Kafat. Tørsen. Godt højt svensk pres her, og så et dansk frispark. Jeg synes faktisk, det lignede, det var uforsætteligt her fra Sandberg. Vi tager den med. Stadigvæk Bredgaard. Så bliver det lige en tand for meget. Nej, men frispark gør der ikke det på Bredgaard. Hun er frustreret dernede. Frispark, og Sandberg. de har også lagt ned af Sandberg, som virker dybt frustreret i øjeblikket. Godt Svava. Forpasseligt. Efter hjørnesparket Karneryd. Og der kommer Tisgaard så ud, kan ikke komme til at få bokset, og så får Danmark et frispark. Og det er Svend. Stadigvæk Blackstenius ind i feltet her, og Bøje bruger al sin rutine for at få dækket af til et hjørnespark der. Og hun jubler fortjent over den her duel vundet. Ja, det skal hun altså også. Der stod, Spark nummer 11 til svenskerne, som vi så. der Kæmpe frispark. Kæmpe frispark på Freja Tisgaard. Ej, det skal han ikke bokse over. Eller det må han da gerne. Tony Gustafsson. Ja. Igen Kafaji, og det er en udligning. Nej, Tisgaard med en hånd, der kom fuldstændig ud af ingenting. Hold da op en redning her fra Tisgaard. Jeg havde set den inden. Ja, var det Rolfø, der kom op. Ja, Refleksredning. Sandberg. Olme. Ilestedt. Hvem tager afslutningen? Det gør Ilestedt, og det